Hej Martin. Hvad har fået dig til at tage til Tilly væk? Jamen, vi skal over fisk. Vi skal over fisk med mine drenge herover og have en oplevelse med far og sønner. Derfor er jeg taget herover med fiskeventyr. Ja. Har det været godt? Er det blevet til noget fisk? Det har været fantastisk fra start til slut. Alle vores målsætninger og ønsker, de har været op indenfor en. Det har været rigtig godt. Ja. Vi er tre i familien. Vi har haft langt over 100 fangst på nuværende tidspunkt. Vi har i dag været i gang i en time. Vi har 6 fisk på land, og jeg tror, vi har tabt 4. Så alt er perfekt. Det er rigtig godt. Bliver man ikke med af? Jo. Man får ondt alle steder. I ryg og i arm og i ben. Men det er sjovt. Hvad har du? Har du nogle nye mål så herovre? Jamen, vi skal have en 20 kilos laks. Vi har et hold herovre alle sammen, og vi skal have en 20 kilos laks, og så mangler vi at fange sølvlaks. Det har vi ikke prøvet endnu. Så det er det nye mål. Det er, at vi skal lige have sølvlaksen med. Og så hvis vi får en 20 kilos. Plus 20 kilo. Ja. Martin, hvor er du fisker henne i Danmark? Jeg fisker primært i Gudenåen og på kysterne omkring Djursland. Ja. Maja Fjord. Ja. Har du god succes med det? Det synes jeg selv. Jeg er godt tilfreds. Jeg synes, vi har godt fiskeri, der vi er, og vant til at fiske godt. Ja. Tror du, du kunne finde ud af at fiske derhjemme, når du har været over og står og basker med sådan noget kongelaks herovre? Nej. Jeg tror, mange steder, der bliver det nok for nemt. Men det må vi se, når vi kommer der. Der er ikke noget derhjemme, der kan sammenlignes med det her. De her fisk, de kan ikke sammenlignes med andet. Det kan de ikke. Okay. Jamen, så vil jeg bare ønske dig knæk og bræk med de resterende tid, du skal være herovre. Tak.